Vi er ved at gøre klar til Ry Uden Filter Storm P-modul, og her er vi i gang med at lave et velkomstbrev, eller hilsen, så at sige. Vi har valgt at lave en Storm P-maskine, som vi har gået og arbejdet på ude i Lasses baghave. Desværre er det gået hen og blevet mørkt, imens vi har arbejdet på den. Så vi har forsøgt at sætte noget lys op, men jeg går lige igennem, hvad det er, der var tanken, hvis nu at videoen ikke virker. Så kan I i hvert fald se, hvad det er, der var meningen, at der skulle ske. Det starter med, at Lasse sidder heroppe på den her cykel, og når han så begynder at hjule derudad, så hans vægt, den trækker cyklen ned i denne her spand med vand, og baghjulet, som når han kører, vil så sprøjte vand ud og ned i denne her trakt. Og når trakten begynder at fyldes, så vil der komme vand ud og ned i denne potte, som sidder i den ene side af sådan en klassisk vippe. På den anden side ligger der en hammer, og hammeren, den vil bankes op i, det er lidt svært at se, men der er faktisk 2 stykker ståltråd her, eller det er cykel-eger. Og når de rører hinanden, så sker der en elektrisk slutning herover til, hvor vi har placeret en boremaskine med en stang på. På denne stang, der skal der så sidde noget blå snor, som I kan se ligger herhenne. Når boremaskinen starter, så vikler den så den blå snor op om den her stang, hvilket gør, at der bliver hævet og strammet op. Og ja, herover har vi sgu ikke lige fået lyst op. Der hænger sådan en stor jernklods her, som bliver trukket ud af den blå snor. Og når den bliver trukket ud, så sker der noget udveksling ned til et spil her. Og den her klods, når den falder til jorden, så vil den trække i denne krokket kølle, som gerne skulle slå til den her krokket kugle og køre den ind igennem de her herhen til, hvor den banker til ham her Zulu-manden. Når Zulu-manden bliver banket til at krokket kuglen, så hans spyd, hakke, den stiller han simpelthen, den vælter ned og banker ned i denne her kontakt, som så igen tænder for denne båndsliber, som vi har monteret her, som så gerne skulle slibe det her stykke snor herover til, hvilket udløser spanden, som så trækker vores velkomsthilsen ned. Ja, nu er klokken så snart 3 om natten. Ja, og vi kører på take 43. Vi er glade. Det er sjovt. Det er mega sjovt. Og nu kommer videoen. Det virker nu. Og Lasse er kommet i så god form af at få cyklet så meget. Ja. Yes. Hit it.